Hvis du er på udkig efter en tørretumbler, som kan hjælpe dig med vasketøjet, så kan den her fra Blomberg være et rigtig godt bud. Når modellen er færdig med sin tørrecyklus, så giver den dig et signal, og dermed ligger tøjet ikke ubemærket og krøller. Tørretumleren er udstyret med sensorer, der måler mængden af fugt i vasketøjet, hvorefter tørretumleren selv indstiller tørretiden, så tøjet hverken bliver tørret for lidt eller for meget. Dit tøj vil derfor blive tørret rigtig effektivt og skånsomt, og det er lige fra ekstra tørt til strygetørt. Og der er faktisk mere automatik. Den har også automatisk nedkøling. Den her funktion standser opvarmningen af tøjet hen imod slutningen af tørrecyklussen, og det mindsker krølningen af tøjet. Der er et hav af programmuligheder med den her model, som gør det nemmere for dig i hverdagen. Prøv eksempelvis den automatiske antikrølcyklus, så dit tøj minimalt krøller efter tørringen. For at nævne nogle af de få muligheder, du har ellers, så får du skjorteprogram, opfriskningsprogram, delikatprogram og mange flere. Derudover så har den også en ganske fornuftig kapacitet. Hele 7 kilo tørrekapacitet er der til rådighed, når de store vasketøjsbunker de skal ryddes af vejen. Når vi er ved advarsler, så skal det også nævnes, at der er advarselsindikator, som giver dig besked, når der er filteret, det skal renses. Når tøjet er tørt og maskinen skal tømmes, så sker det igen uden besvær. Der er nemlig indvendig lys i tromlen, så man ikke overser sokkerne. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.